Hallejsa! Og god tirsdag, er det jo som sagt i dag. Jeg har været ude og ude at køre, og jeg skulle egentlig ud og finde mig en mus. Og jeg tænkte, jeg skal bare have en billig en, så jeg drønede rundt i genbrugsbutikker. Men der var ingenting, slet ingenting at finde. Men jeg købte et eller andet BR-ting til Martin. Jeg har faktisk et billede af det, hvis I lige vil se det, fordi det har jeg ikke lige slæbt mere ud, fordi det står inde på hans hylde. Det vender den lige om. Så bliver den ikke så stor. Sådan en lille BR-ting. Martin, han samler jo som sagt på BR-figurer. Så. Og i min søgen efter alt muligt andet lort, så fandt jeg noget, jeg ikke kunne stå for. Altså, et hver homohjem burde have sådan en. Så jeg fandt sådan en her. What? Den er da fin, ikke? Så den har fået hjem hos os. Så ja. Jeg vil som sagt bare ønske jer en rigtig god tirsdag derude, og pas godt på jer selv og på hinanden, ikke? Hej.